Så nu tror jeg faktisk, at det er kommet derhen efter. Den er 5 over halv 4. Jeg har sagt, at Søren vil prøve at demonstrere lidt, hvor vi er. Og det er ikke iPhone 6, vi lancerer nu, eller Windows 9 for den sags skyld. Men det er en lille tool, som vi har en prototype, primært her nu internt, i forhold til, at det giver mening for de projekter, vi kører. Og det Søren vil demonstrere, det er lige præcis det, vi taler om her, nemlig koblingen mellem bygningsdele, de need to have egenskabsdata, der knytter sig til de bygningsdele, og så relateret til informationsniveauer. Og det er et lille tool, som er offentligt tilgængeligt om ikke så voldsomt lang tid, også for de projekter, vi arbejder med. For uden det, som vil blive integreret ind i det programmel og de projekteringsværktøjer, som vi sidder og arbejder med, noget af det, som Sara Asmussen efterlyste tidligere. Men så jeg synes, du skal vise, hvad det er, du har. Ja, altså det drejer sig om, det er, eller det vi har heroppe, det er det arbejde, der er lavet hidtil i Conego i form af primært vores klassifikation, som der ligger lidt af deroppe. Og vores metode for informationsniveau og vores metode for egenskabsdata har vi lavet sådan et mock-up, der i øjeblikket består af, at vi har nogle tabeller liggende på en webserver, og så har vi lavet en webservice, som kan returnere data, som man kan bruge i forskellige sammenhænge. Det der ligger her, det bliver i øjeblikket brugt i Køstorp-projektet i kraft af de IT-leverandører, som arbejder på det projekt derovre. At de sidder og tilgår vores data på den her måde. Så her har vi sådan nogle foreløbige data liggende, og det i sidste ende skal ende med, det er jo den her Conego-server, som vi hele tiden har snakket om. Det her det er bare en meget tidlig udgave, en prototype, som kan anskueliggøre nogle sammenhænge. Og det jeg lige vil prøve at vise, det er egentlig altså det her med, hvordan er sammenhængen så mellem vores klassifikation, vores egenskabsdata, vores informationsniveauer og så de der views. Det er ikke sikkert, at det lige præcis ender på den her måde, og jeg kan garantere, at det kommer til at se anderledes ud, end det jeg viser lige her. Men jeg håber alligevel, at det kan bidrage til at fortælle, hvad det her det går ud på. Nu er det sjovt nok et vindue, jeg har taget fat i, forlængelse af, at Bent lige fik snakket om et vindue før. Det var ikke noget, vi aftalte på forhånd, men det kan jo være meget godt på den pædagogiske tilgang til det. Men det egentlig går ud på her, det er, at vi har lavet sådan en struktur, hvor vi har vores klassifikation liggende heroppe, og der kan vi så se, at der har vi, hvis jeg har været inde og sige, at jeg vil have noget med vinduer, så kan jeg se, at det kan være et vinduesparti. Så kan jeg se hernede, at der har vi så nogle klasser, det er et delsystem, hvor vi har noget, der hedder fasthold, og så har vi et vinduesparti der. Eller jeg kan sige, at det kan være en rude, jeg vil kigge på, eller det kan være selve vinduet her, som jeg nu er inde og kigge på. Og når jeg så siger, at det er vinduet, så kan jeg så dels kan jeg se, og har vi nogle synonymer for det, hvad er vores definition på et vindue, og herover der slår vi op over det der Building Smart Data Dictionary og finder deres begreb og deres definition på et vindue, så vi samtidig har mulighed for at koble de ting på. Og så herovre, der har vi så liggende egenskaber på vinduet, det er IFC Properties, vi har oversat og lagt ind i systemet her med de definitioner, der nu ligger. Så hvis jeg går ind og kigger på det her med lydbase, så får jeg sådan en forklaring om, hvad det så går ud på. Og den måde, det er tænkt på i forhold til det her med informationsniveauer, det er faktisk, at hvis vi går ind herop, jeg ligger på informationsniveau 2, så opdaterer den ved det hernede og siger, så er de her egenskaber, som vi har med her. Hvis jeg går ned og siger, at det er informationsniveau 3, jeg vil arbejde på, så kommer der mere egenskab mere på. Det er selvfølgelig rent tilfældigt, hvad den viser her. Det er udelukkende for eksemplets skyld. Men det, som vi egentlig forestiller os, at vi kommer til at bruge det her til sådan på den korte bane, det er egentlig, at vi heroppe kan vi informationsniveauerne liggende, og så herude, der kan vi have vores klassifikation liggende, så når vi går ind på informationsniveau 2, så vil man se alle de bygningsdele og rum, som Conego har defineret informationsniveauer og egenskaber for på det informationsniveau. Så der vil stå delsystemer, der vil stå de her komponenter, der vil stå de her rodsystemer osv. Og på den måde, så kan man som bruger, der sidder ude i branchen og gerne vil have en information til, hvad er det egentlig, det her system det består af, så vil man kunne følge med i, hvad der er defineret, og hvad ligger der af egenskaber dernede. Så har vi også en ekstra en på, som vi kalder det her med views, hvor man siger, der kan man også gå ind og se, det vil jeg også gerne se normalt, hvor det kan være en ligeberegning eller en priskalkulation, og så ved at koble dem på, så kan man se, hvad er det så for nogle objekter, med hvilke egenskaber det er, jeg skal bruge for at lave en priskalkulation, for eksempel på informationsniveau 2, eller informationsniveau 3, eller informationsniveau 4.
Så det er sådan set det, der var tanken med det system herinde. Og der har vi som sagt bygget Building Smart Data Dictionary på, og vi har kobling over til Building Smart Data Model, så de forskellige Building Smart elementer er indbygget ind i det, og her hvor vi har de her views stående, det kunne jo lige så godt være IDF'er, faktisk der stod der Model View Definitions, som man så på den måde kunne få koblet op til vores informationsniveau. Man får tårer. Ja, vel. Vil man som bruger kunne oprette sin egen views? Eller vil det kun CSS' views? Altså i det system, vi opererer indenfor her, der vil vi lave det på den måde, at vi løbende bygger de her ting på at sige, det der ligger herinde, det er kun Eco-standarden. Hvis når vi kommer i den endelige implementerede model, som man skal anvende i sine projekter, så vil man både have mulighed for som bruger at tilføje egenskabsdata på projektniveau. Så i det her projekt skal man bruge den her egenskab og også views på projektniveau. Altså den der model, Christian viste tidligere, der var der 3 prikker ved det her med funktionskrav og det her med, det der produktion. Og det er egentlig et udtryk for, at det er nogle ting, der kan udbygges. Klassifikationen, det er jo en stationær liste, og informationsniveauet, det er en pænt stationær liste. Den bliver aldrig anderledes. Ja, andre umiddelbare kommentarer? Heidi? Det er jo et helt grimt spørgsmål. Hvorfor er egenskaber på dansk? Det ligger på engelsk, så du kan altså, vi kunne sætte et flag på, så skulle du se det på engelsk. Både klassifikationen og egenskaberne ligger inde i databasen på engelsk også. Altså grunden til, at det står på dansk, er det fordi, vi skal øve til den tøvermester i SU, så tror jeg gerne, at han vil se nogle danske egenskabsbetegnelser i stedet for at se det engelske op. Men det du siger, det er, at der bliver sådan en translate. Ja, altså det ligger inde bagved på engelsk. Også definitionen, altså når man siger lydfasen, så er der jo i IFC, der er defineret, hvad det er. Det ligger der også. Den ligger der også. Ja, altså vi oversætter den engelske definition, men de ligger der begge to, så vi vælger, om man kan se det ene eller det andet. Okay. Godt. Kim? Er det ikke sådan, at views går på tværs af informationsniveau? Jo. Så hvis du gør et priskalkulation, så skal du have noget på niveau 2 og noget på niveau 4. Det kan man, altså det skal også siges, at de er jo, altså du kunne sagtens forestille dig en masse views, som du ikke entydigt kan koble til informationsniveau. Det skal være informationsniveau, det her plus den og den oplysning, du skal bruge for at kunne lave det, for at kunne gennemføre, eller bruge det her view. Så sådan, altså, man kan ikke lave en så entydig model, at det omfatter det hele. Men svaret det var ja, Kim. Du kan godt, hvis du definerer din proces energiberegning, ja. Den kan godt stille krav til på energiberegning på informationsniveau 3, kan godt nøjes med måske rummet på informationsniveau 2, men så har specifikt behov for noget af vinduerne på 4. Ja. Så. Godt. Og det næste, jeg lige kunne nævne, det er jo så det arbejde, som Bent har talt om tidligere. Altså der, hvor vi står nu, det er jo at sige, det er de her, altså alle de her egenskaber, vi skal bruge, dem skal vi til at have fat i. Og de her, altså alle de her views, altså alle de ting, hvad skal vi bruge tingene til? Det er det, vi skal til at arbejde med det næste stykke tid på, at få defineret de ting og skabe kobling op til informationsniveauet. Hvad angår klassifikationen, så som Torben sagde, så planlægger vi nogle høringer i januar måned. Så både klassifikationen på bygningsdel, klassifikationen på brugsform og bygværker, vil vi komme med oplæg til her inden årets udgang, så vil der være høringer på det materiale separat, så man har mulighed for at kommentere på det. Så det foreligger meget snart, og vi ligger inde i det her system, og der arbejder vi også på at lave et offentligt tilgængeligt webinterface, og sågar også en app, så man kan gå ind og cykle rundt i det her system. Jan? Ja, jeg har en faglig kommentar, så det er jo dejligt frisk interface, du har fået. Ja, det er noget med Barcelonas udbane, tror jeg. Det er ikke sådan noget, det dur. Men altså, jeg synes, det er jo rart at se, at der også bliver til noget IT-løsning ind i det her, og der så er nogle mulighed for, at flere leverandører kommer tilbage senere med noget afgift for at hente data og sådan noget. Med hensyn til at definere ekstra data og den slags, der er det jo fint. Man skal bare være opmærksom på, at altså om softwaren kan håndtere det, også om det kan forstå det. Men det kan også være, at man kan nå langt med at definere nogle data, som softwaren så set ikke kan forstå, at den bare fører det med sig. Og så må man altså manuelt gøre noget i det værktøj, der kommer over. Og så skal vi sige, som en servicemeddelelse, så kan man sige, at Smarts værktøj til at lave det der med det er faktisk open source.
Så hvis man havde lyst til at proppe det ind i det hele, så er det faktisk en god at gøre. Godt. Det gav en kommentar fra Kim. Ja, jeg vil godt lige sige på Gødstrup-projektet, hvor vi skal implementere og afprøve de her standarder for Conego, der er vi nået så langt, så vi klassificerer rum og skal til at klassificere bygningsdele, og der har vi IT-leverandørerne med, og der er 6 IT-leverandører, der er med, og de alle sammen kunne implementere CCS. De kan jo alle sammen klare klassifikation, stort set alle sammen. Men det, der var lidt overraskende, var, at de kunne også håndtere alt det, der hedder identifikation, der er i CCS. Så det ser faktisk rigtig, rigtig lovende ud. Og vi har lavet sådan en intern demo, hvor vi ligesom lavede et informationsflow fra, jeg kan godt nævne de programmer, der er, det er Rofus over til Revit, og så videre med Magicad og Sigma og Dalux View og PC Schematic. Og der kører de informationer sammen, eller de flyver imellem hinanden, og det kan programmerne godt klare, så det ser faktisk meget lovende ud. Og man kan bruge CCS til at klassificere og sortere og så videre. Så programmerne er faktisk længere fremme, end jeg også selv tror. Så vi er meget fortrøstningsfulde på implementering på de der 6 programmer. Godt. Vi lakker os op mod enden. Ja. Jeg sidder og tænker sådan lidt på den praktiske anvendelse, specielt af informationsniveauerne. Hvis man tænker, at det ikke skal stå i stedet for en ydelsesbeskrivelse, vi har i dag, så stiller bygherren nogle krav. Kommer han så oveni og sætter nogle informationsniveauer, han vil have opfyldt ting på, eller hvordan er det et samarbejdsværktøj for arkitekten og ingeniøren, eller er det sådan, at entreprenøren han ved i sidste ende, hvad det er, han får, og ikke fortæller, hvad han vil have, men altså, hvordan hænger det sammen? Hvordan skulle man bruge det i praksis? Du vil ikke udtale en Bent også. Det kan godt være, Bent, du må starte. Jeg vil bare sige til det hele. Ja. Altså, det er jo præcis det, der er ideen i det her. Altså, det der problem, det er, at hvis jeg er bygherre og underskrevet rådgivningsaftale for fuld projektering af et bygværk med en rådgiver, og så jeg skal lave det til hovedprojekt, så ved jeg ikke en skid om, hvad jeg får. Det er jo sandhed. Og informationsniveauer er jo dem, der klart specificerer, at mit varmeanlæg, det kommer på et vist niveau, altså til conceptual design først, eller detail design, entreprenør senere osv. Så du kan bruge til at detaljere yderligere ud over det ydelsesbeskrivelse, der siger, for hvad et hovedprojekt for eksempel er for at holde. Det er det, der er tanken. Men du kan også lave indbyrdes-aftaler mellem arkitekter og ingeniører, hvis de begge to er rådgiver for nogle data, der skal frem og tilbage i løbet, så der kan også bruge informationsniveauer. Giver det mening, Sara? Det vil jeg godt opponere lige med, fordi ydelsesbeskrivelserne er faktisk ikke præcis. De er ret nok til at rumme alle typer projekter. Det vil der altid være tanken med. Og det, der kommer til at fungere, det er også det, der bliver nævnt i jeres rapport her. Det er nemlig, at den informelle viden, vi har i branchen, der hedder sædvanen, som ikke er formaliseret. Det vil sige, at vi ved, at vi kan nogenlunde forvente en anden, når det handler om laboratoriebyder, eller når det handler om boligbyder, etc. Det kan godt være, at den viden er på vej til at udvikle. I så fald må vi formalisere det. Og det her kan måske være et skridt på vejen, men jeg mener ikke, at ydelsesbeskrivelserne er upræcis generelt. Du kan godt lige bare kort tilføje. Det tror jeg, der er nogen, der er uenige om, at der er nogen, der føler ude i udførelsesledet, at der er nogle rådgiver, der skubber ting ned til dem, som ikke burde være ned til dem. Og det her system, der får du ret præcise aftaler for, hvad det er, rådgiveren skal levere til entreprenøren, og hvad entreprenøren kan besætte sig. Det er det, jeg mener. Og det er også fint. Det er jo ikke. Godt. Gunnar? Man kan sige, at det ligger helt på linje med vores initiativspecifikationer. Meningen er jo egentlig, at bygherren skal stille nogle overordnede krav. Man kan sige, at overordnede krav, der ønsker for bygherren i den her situation, udover at de vil kunne vurdere, om de får det rigtige byggeri, og det kunne kalde på nogle bestemte informationsniveauer. Det kunne være, at der er i hvert fald nogle meget bestemte informationsniveauer i forhold til de data, der skal afleveres til drift med den anden ende, som stiller krav tilbage til både strukturen i rådgivernes bygningsmodeller og i opdeling af bygningsdelsbeskrivelser og lignende. Så det er det ene element i det, men det andet element er jo fuldstændig ligesom i IKT-specifikationerne, at det, man kan sige, det er både et kravstillelsesværktøj på et eller andet plan, men det er jo også et aftaleværktøj mellem parterne. Fordi jeg er ret sikker på, at de færreste bygningsejere og bygherrer vil være i stand til at stille specifikt krav på, hvilke informationer rådgiverne skal trække fra hinanden indbyrdes for at få et succesfuldt projekteringsproces.
Og der bliver nogle måder, det skal håndteres på aftalemæssigt og formelt. Og jeg mener ikke, det her værktøj på nogen måde overflødiggør de generelle bestemmelser, og om der er omkring rådgivning i ydelsesbeskrivelsen, jeg mener, de supplerer. Det er et supplerende værktøj, der kan gøre nogle ting mere præcis. De andre generelle, mere rådgivningsprægede ydelser er der stadigvæk, hvis det skal fungere med rådgiver, bygherrer og øvrige parter. Ja, Thomas Reinfeldt fra Grunden. Jeg sidder i gang med at planlægge 2 store socialprojekter. Så det er nede i Gødstrup, og så er det andet stort, som ligger her i nærheden. Hvor vi har den her situation, hvor vi skal levere alle mulige ydelser, og vi har nogle ydelsesbeskrivelser, og vi har også nogle IKT-aftaler. Og for at gøre det konkret i forhold til, hvad vi skal gøre på projekterne, hvad vi skal levere, vi skal også lave mængdeudtræk af alle de her ting, så skal vi nødt til et værktøj, som kan gøre det her brugbart for os. Og der laver vi noget, som ligner rigtig meget det her, hvor vi simpelthen definerer, hvad betyder det så for objekterne, og hvad skal vi bruge dem til osv. Så jeg sagde fuldstændig, at vi skal bruge det her struktur omkring informationsniveauerne osv. Vi har manglet noget til at sige, altså, hvad betyder det? Der står noget i ydelsesbeskrivelsen, hvad betyder det for vores modeller, og hvad betyder det for den anvendelse, vi har af dem? Det var mere et 2 konkrete eksempler på, hvordan man bruger det her, men vi bruger det direkte. Både i forhold til altså aftalerne mellem partnerne, men også i forhold til bygherren. Men det glæder mig, at du siger, fordi det var også strengt taget også, det vi fra starten sagde, da I reviderede ydelsesbeskrivelserne sidste år, at det her er jo noget, der skal supplere, ikke tage ydelsesbeskrivelserne væk, men supplere specificere dataleverancer. Noget, som har været efterspurgt længe. Så det skal ses i den sammenhæng. Ja, talerlisten er ved. Nej, det er den ikke. Ja. Fortsættelse af det ydelsesbeskrivelse. Jeg ved ikke, om I forstod det, var det. Jeg hører det så som om, at vi vil tage vores nuværende ydelsesbeskrivelse og prøve at sætte informationsniveauer på, fordi så ved jeg fandme godt, hvad der sker. Og det er en hver bygherre, han siger, at jeg skal have det hele i UNHP. Uden at det er nødvendigt. Vi ser det med konkurrencerne i dag, hvad folk de beder om, det er fuldstændig sindssygt med bygningsdelsoverslag i forbindelse med en konkurrence, som er på niveau 1, men vi skal lave bygningsdelsoverslag. Altså hvis man kunne komme sådan noget til livs, det ville være lækkert, men det kræver virkelig, at man får opdraget eller får hjulpet bygherrerne at forstå det. Der er også en bygherre, der markerer lidt sammen her. Ja, nu sidder jeg også en bygherre, og jeg vil sige, at jeg bare siger til vores rådgiver, vi beder ikke om mere, end hvad vi føler gør gang med hos os. Jeg hører stadigvæk arkitekter, som siger, jamen det er jo bare fordi, der kommer nogle IT-virksomheder, og der kommer nogle bygherrer, og nu bliver de pushet med noget IT-værktøjer, og bygherrerne finder ud af, at vi kan bede om bygningsmodellerne. Men vi gør det jo også, fordi det skaber værdien hos os. Så nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvilken konkret bygherre du tænker på, men det er rigtig nok, der er måske nogen, der bare beder om det, fordi de ved, hvad de skal bede om, og så beder de om i øst og vest. Og det er jo selvfølgelig også uheldigt, men det er altså ikke sådan for alle bygherrer, inden vi begynder at generalisere. Og så derudover, så vil jeg også pointere, at jeg synes måske også, at ydelsesbeskrivelserne er gode nok, men man kunne godt revidere dem, fordi det vi også oplever hos os, det er, at der er en rådgiver, der siger, jamen i punkt 2.2, som stort set er det eneste punkt, der lige omhandler kvalitet, der er henvendt til projektaftale, og så nede i punkt 3.3 i distributionsforræsen, der står der noget med en arkitekt, der skal aflevere tegninger i 1-100 og 1-200 og sådan noget. Er det ikke noget teknisk noget, der burde stå i IKT-aftalen? Og så siger jeg, jo, det er rigtigt nok, men nu står det bare der, og i IKT-aftalen står der så ikke, at vi skal aflevere 1-100 for eksempel. Så på den måde kunne man jo godt i næste gang, vi skal revideres, tænke lidt mere over det. Jeg siger ikke, at vi skal putte informationsniveauerne ind i ydelsesbeskrivelsesvisionen. Jeg siger bare, at IKT-aftalen fremover nok kommer til at være meget stor central del, og så skulle man måske tænke på at implementere den mere end bare et enkelt punkt. Ja, Gunnar? Ja. Eller frafalder du? Nej, jeg vil bare sige, at det var ikke. Jeg tror ikke, vi kommer udenom, at der må laves nogle eksempelmodeller. Altså, det er ligesom, hvis vi tager et andet værktøj, vi har på hylden A113. Det er jo et eksempel på, hvordan man specificerer x antal måder at fordele ydelser og leverancer på omkring betonelementer på. Og vi er nok nødt til at lave nogle eksempler på nogle fornuftige modeller, der peger den rigtige vej. Jeg tror, vi vil blive hjulpet stærkt af, når nu de forskellige brugere sætter sig ned og kigger på, hvad er det egentlig for præcise data, vi har brug for, og får lagt dem ned som egenskaber i forskellige sammenhæng, både i forhold til, nu står der ikke et eksempel op i Views med noget med data fra drift, men hvis der nu gjorde det,
så kunne det være, at man fik fastlagt nogle rimelig fornuftige egenskabsdata til lige præcis den brug. Og så undgik vi måske det her, som jeg er helt enig med dig i, Bodil, at vi tit har set, ikke, at man bare skyder løs, og så forventer man bare på det hele, og kan jo ikke håndtere en tiendedel. Altså, det er ikke vejen. Så vi håber i virkeligheden med sådan et værktøj, kan vi komme tættere på at specificere præcis, hvad det egentlig er, man gerne vil have. Og så har jeg en lille gammel historie fra min indsats som fagdommer i voldgiftsretten, hvor vi netop på et helt analogt projekt havde en arkitekt, som mente, at han havde en kontrakt, hvor der stod, at der skulle være både dispositionsforslag og projektforslag og hovedprojekt. Men det viste sig, at da man så projektmaterialer, det var det bygherren klagede over, de synes ikke, de havde fået lejlighed til at tage stilling. Det var, at der var i realiteten hverken et dispositionsforslag eller et projektforslag, men der var et hovedprojekt. Og så har man ført nogle enkelte diskussioner med bygherren undervejs. Og når fagdommerne lodret blev spurgt, om det der var et dispositions- og projektforslag, hvor vi begge to desværre sige, nej, det er det ikke efter kendt model. Men det var klart, det var vores tolkning og praksis på ydelsesbeskrivelserne, og i virkeligheden lå der der noget, der lignede sådan nogle specifikationer som det der. Og dem kunne man måske undgå mange af i fremtiden, hvis vi gjorde det her. Jeg husker igen fra vores diskussioner fra behovsanalysen sidste år, der var rigtig mange, der efterspurgte, ligesom vi så præsenterede i dag, nemlig et værktøj, forhåbentligvis præsenteret overbevist om, at det er værktøj i retning af en meget specifik definition af, hvad er det for nogle data, bygherren skal efterspørge som led i sit materiale, for ikke at havne i den situation, som boligheden er reddet. Og der var nogle rigtig gode diskussioner mellem rådgiver og bygherre sidste år, kan jeg huske, hvor bygherren jo også meldte ud, som jeg aner ikke, hvad jeg skal efterspørge, derfor efterspørger jeg det hele. Nu har jeg nogle niveauer, en eller anden struktur, som kan kvalificere og specificere de data, som jeg i bund og grund har behov for. Og dermed også bliver bevidst om, hvad har jeg behov for. Godt, jeg tror, vi skal sige tak for diskussionen i dag. Klokken er 4:02. Det processen fra nu af jo kommer til at indeholde, det er forhåbentlig mange gode input fra jer, udover det, I har givet os her i dag. Vi har en høringsproces, som vi også har haft tidligere på de 2 første høringsworkshops, vi har holdt tidligere på året, som strækker sig frem til 4. januar. Så I kan lige nå at komme hjem og holde jul og nytårsfest, og så skal I ellers til tastaturet. Men altså 4. januar er der deadline for de skriftlige høringssvar, vi skal bede om, hvis I ønsker at være med til festen, så at sige. Udover de kommentarer, vi har samlet sammen, som vi er kommet med i dag. Som altid har vi en høringsskabelon, som vi skal bede om at bruge, og det er noget med at være ret specifik i forhold til, hvor I så i rapporten, I refererer til. Peg på de ting, I synes mangler, eller jeres kommentarer, men også komme med de forslag, der skal til for at løfte niveauet derhen, hvor I gerne vil have det. Og det er altså som sagt en proces, der strækker sig frem til 4. januar. Høringsskabelonen ligger inde på Conego.dk, og den kan I finde derinde sammen med rapporten. Og så har du et afklarende spørgsmål til sidst. Jeg vil bare efterspørge, om I ikke godt kunne ikke gøre sådan, så man på hjemmesiden kan udfylde det, i stedet for at udfylde det der dokument der. Jo, det når vi ikke til 4. januar, det kan jeg godt love dig for, men det kan vi godt... Jeg kan godt det kan du? Ja. Men du havde også en diskussion med Søren bagefter her. Tak fordi I kom i dag. Tak fordi I mødte op.